Ja, den lugter bare til det. Lugter. Løs lige på, løs lige på. Ja, vi har det. Ja. Sådan. Ja. Jeg har akkurat lige skåret det samme på hans. Ja, bare pres den på. Så vil jeg have. Endelig lykkes det. 3. gang. Yes, baby! Så er den i overfladen. Ja, filmer du? Yes, jeg filmer. Flot fisk. Yes. Den vejer 100... den er flot, mand! Omkring 100 kilo. Filmer du? Ja, den filmer. Der skruer der kamera til. Der kommer mok ind foran. Skal du høre det, Jacob? Det er fedt, mand. Så... Ja. Så tag lidt af Kasper. Er lidt af Kasper? Væk. Filmer du? Ja, jeg filmer. Fint. Så tager vi den op. Og så tager vi den sidste. Hvad var det? Yes. Så er den gennemsat. Tillykke, Kasper, med din nummer 2 i dag.